Hej, jeg hedder Buble, Jeg hedder Cutie. og jeg er her hos Bobblesen Cutie. Wow, Big Shock. Woohoo. Ej, vores gamle survival, der mistede vi sådan lidt worlden til, så vi starter fra ny. Yes. Og den Fordi her så gang har er vi det også mig, lidt der andet. hoster. Ja. Og så har vi også lidt andet end kun Left 4 Dead. Ja, og Jeg jeg tænker skal efter. lige... I'm fucking go! Rigtig, vi skal med. Nøbbeda. Jeg skal lige ændre den der, fordi... Okay, den hjælper ikke så forfærdeligt. Der er også for hernede. Vi skal have en dobbelt seng. Den her hjælper den. Det tror jeg faktisk ikke, den gør. Eller jo... det er dårlig timing. Det er meget dårlig timing. Så log af. Jeg har også tænkt mig. Jeg skal bare lige... have gjort sådan, jeg kan få lov til at... ikke lægge. Gå nu væk. Okay, først lydløs, og så ind. Og nu kommer jeg til at lukke for meget. Det er lige meget. Så. Det burde være sådan. Jeg er ikke tilfreds. Der. Det er meget dårlig timing, Chrissy. Jeg er done nu. Yes, så. Jeg synes, at formålet med den her let's play, det skal være, at vi klarer alle achievements. Som altid. Det er lige meget. Det er sjovest. Så derfor har jeg lige fået endnu en achievement. Vi skal også have fundet et fint sted at bo, inden det bliver nat. Eller et sikkerhedshus skal vi i hvert fald have lavet. Skal vi ikke bo på toppen af bjerget? Hvor er toppen af bjerget? Ja, wow, du står på bjerget, Derp. Skal vi bo heroppe så? Ja, jeg er i gang med at finde træ til at bygge os et shelter. Shelter. Hjælp mig med at tage alle træerne heroppe, fordi de sådan ødelægger lidt størrelsen på vores hus. Ej, is i gangen. Louise. Ej, is. Jeg håber virkelig, det er ok at kigge på, fordi jeg kører kun lige præcis til 30 fps. Så det. Ja, man hører lidt om en blærerøv. Men ved du hvad, jeg kører 62 i dag. Ej, undskyld. Mine følelser. Undskyld. Jeg mangler faktisk allerede meget til at regenerate det der liv der. Swoopsie. Det var en swoopser. Du var en swoopser. Ja. Men jeg klager jo ikke over mig selv, vel? Alt for tit. Trist over den. Men Chrissy, det er lige meget. Ja, det er virkelig. Ja. Okay. Du er hyggsom. Jeg er en... Hvad nu egentlig du kaldte mig? En klat. Nej, ikke det. Lige før. What? Det ved jeg sgu da ikke. Kan jeg ikke huske nu. Nej, Chrissy. Husk det. Jeg er en sød, det du nu endelig sagde, jeg var. Selvom det var en fornærmelse, kan jeg huske. Du er en sød swoopser. Ja, en swoopser, det var det. En swoopser. En sød swoopser. Eller noget. Det kan diskuteres. Ja. Så du slog mig. Og rev halvdelen af et af mine mange hjerter ud. Man Åh, har hell 20 no. health. Sådan lige til folks info. Folks. Hvad hedder det egentlig? Folks info. Menneskers info, for ordet folks, det lyder seriøst bare dumt. Folks. Fuck man, vi kan ikke diskutere det her i en hel episode. Go! Nej, jeg ved ikke, hvor lang tid vi optager nu jo. GG, vi har vel optaget i 3 minutter nu. Ej, vi siger, at vi begyndte kl. 20.50. Ja, smukt. Ja. Come little children, come with En meget klam sang, det der. Stop allerede der. so unhappy you will be. Undskyld. Foragter du mig? Nej,
Jo. Det er bare mere sangen. Okay, nu kommer der bloklæg. Jeg synes sgu da, at det... Ja, det kunne godt mærkes, at der er bedre bloklæg. Bloklæg. Blub. Hvorfor skal der være sådan en gul blomst? Og mens vi sådan lige har chancen, ikke? Ja. Wow, jeg er nede på 3 mad. Altså, jeg har et æble, du godt må få. Men du er helt derovre. Hvor er jeg helt derovre? Derovre på vores bjerg. Wow, der er en flue. En flue. Du har et æble? Ja, tak. Bum. Jeg nommer det. Nå må du det. Ja. Hvordan fuck har mistet 3 hjerter, GG? Nu ved jeg ikke, men jeg har et æg. Nu har jeg ikke noget æg. Hvad brugte du ægget til? Det ved jeg ikke. Græsset. Du må ikke ægge græsset. Ups. Kan du ikke fange os noget sten, så vi kan lave en ovn? Kan jeg faktisk ikke. Men- Jeg har ingen pickaxe. Så lav en. Nej, for i gang med noget. Jamen, Buble. Hvad sige? Buble er i gang med noget. Skal vi bare have dem ned i laveren her, eller hvad? Buble kigger faktisk efter får til 2 senge. Sikke. Senge. Jeg har Og fuck fundet sådan. et får. Dræb det. Jeg har nemlig 4 wool. Jeg dræber får. Nu har jeg et. Jeg har fundet 3 får. Jeg har fundet 3 får. Au. Så landede jeg lige forkert der og mistede sådan en halvdel af min liv. Okay, jeg har 2 uld nu, så vi behøver ikke mere. Nå, okay. Find lige 3 får. Ingen fuck. Man går bare videre, når jeg får. Uden Buble. Buble er ikke såret. Buble burde stoppe med at omtale Buble i 3. Jeg kan ikke huske, hvor vores bjerg er nu. Jeg tror, jeg står ovenpå det, for at være ærlig. Nej, det er faktisk lige derovre. GG, mand. Ej, nu har jeg kun 2 hjerter tilbage. Au, nu brændte jeg mig på min smøg. Ej, hele mit liv. Au, fuck. Det går godt. Oh god. Jeg kan ikke huske, hvilket... Okay, vi bor på det bjerg der. Ah! Fuck, det lød døb. Derp. Okay. Okay. Buble, han begynder at lave vores hus. Du okay? Okay. Okay. Men jeg vil hellere have sengen. Ja, men Buble, han har sådan 76 planks. Så Værsgo. laver lige et crafting table. Om jeg gør? Ja. Klart. Så kan jeg alligevel få en achievement. Au. Hvis det er skud. Men, Buble. Ja. Det bliver nat nu. Jeg ved det. Buble. Jeg er begyndt at lave vores hus. Men sengen er sgu da mere vigtig, så vi ikke dør af monstre, mand. Fornøbedørp. Nej, du skal ikke fornøbe det ved mig, mand. Du er blevet fornøbedørpet af. Pis. Right. Au. Jeg skal nyse, og det har jeg bare ikke lyst til i en video. Så bliver det ikke til en dobbeltseng. LOL. Okay, så. Kom nu, Chrissy. Vi kan hurtigt lave det til en dobbeltseng. Chrissy, well. Ja. Du har ikke set noget, og det var dumt. Var det faktisk ikke, for vi spawner alligevel her. Så. Skal jeg grave en mine? Ja. Vi flytter alligevel sengen lige om lidt. Så. Og husk, vi er for nok til sådan en bitte furnace. Ja. Og jeg er nede på 4 mad og 2 hjerter. Altså, jeg har 2 med 3,5 hjerte. Så de.
går altså lige over, hvor der er noget sten og shaker. Shaker, du noget cobblestone. Ikke nu, men det er det, jeg skal til, Buble. Shit, man, du shaker. Du shaker, du shaker. Vi laver vores minigang lige her. Det er fint, hva'? Jeg synes, det er dumt, at man ikke kan få senge i en stack eller sådan noget. Ja. Du skal alligevel ikke sådan... Okay, vi kan godt stack sådan nogle par saplings, eller en masse dirt, eller sådan noget pest, men sengen der er no-go. Ja. Furnaces, dem kan vi også godt lige have et par af. Ja. Så det er ikke i. Præcis. Så er det Furnace. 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 Bare stop dig selv. I need food. Det ved jeg er unstubabul. Aldrig. Så. Kan jeg sige, se vores hjem. Oj. Nå. Læg det der ind i vores hjem, din fucking tart. Hvad skal ligge i vores hjem? Jeg er travlt. Furnace og... Hvad skal mine? Jeg har ikke en pickaxe til at flytte furnace. Nej. Lav en. Jeg skulle ikke lave planks. Altså, vi bor i en skov, Buble. Nu må du lige. Jamen, det er ikke min skyld, at du fucking måden, vel? Nu er det. Okay, okay, you wanna go? You wanna go? Nope. Let's take it outside! Jeg kan ikke lide, at jeg ikke kan se efter nogle achievements og så. Så... Lol, just earned getting wood, og jeg er bare sådan hugget sådan en billiard træer. GG. Lige meget. Hvad er Stop dig dialag selv. for dig? Hvad? Hvad er dialag for dig? 5 over bedrock. Okay. Så bruger vi 5 over bedrock. Og hvorfor kan jeg høre ild? Hvad er DLA for dig? 11. Fedt. Mm. Jamen, Men vi tager bare det lag, som du siger. Ja, tak. Jeg får Claus den her gang. du er den eneste Claus her. Claus. Men... Turtle. Claus. Turtlebut. Claus. Turtlebut. Det var ikke det, jeg skulle. Bum. Bum. Achievements. Det gjorde lidt næs i sjælen. Jeg får stadig Claus i gang. Det skal vi have noget. Hvor er minen overhovedet? Her. GG. Hey, hvis du har noget cobblestone, så vil jeg gerne bruge det til at lave vores hus der. Bare sådan noget her. Vent lige der. Hvad? Ikke noget. Okay. As you say. I just keep digging. I wanna dig. No. Ice that dig here. Okay. What? Jeg ved det ikke. What? Bare sådan lige inden der kommer sådan nogle grammatikfolk her, ikke? Så det er altså meningen, vi siger ice og sådan noget. Vi gider ikke grammatier.
Hvis I ikke kan lide os, kan I skrive no hate. Det er fordi, vi har vores eget sprog, og der siger man is. Præcis. Lev med det. Bare sådan lige til info. Folks info. Det var okay. Mennesker også. Personernes. Okay. Bare stop det. Jeg har fundet kål. Jeg kommer lige ned efter noget mere kjærpelstjørn om lidt, okay? Ja. Eller jeg kommer bare nu. Egentlig. Kan man nu? Jeg kommer. Tak lige kniven. Siger, jeg kommer til dig. Jeg pjæler med dig. Den skal være der sikkert og trygt. Giv mig noget kjærpelstjørn, din særsang. Det mente jeg. Jeg mente det ikke. Var det alt du havde? Var det alt du kunne præstere? Mm. Fuck, jeg havde den her mine, der var slet ingen trapper opad, mand. Det vi mangler trapper senere. Det er første episode, for så meget kan du altså ikke forvente af mig. Det er bare en trappe med meget store trin, okay? Fint. Jeg tror, vi har sådan optaget et kvarter nu, så 5 minutter mere, eller sådan noget. 4 minutter mere. 4? Ja. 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 GG, hvordan fuck skal man kunne op? Nå, hvordan skal jeg komme op? Jo, altså. Nørgrøb. Nå. Mit navn er Føb. Mit navn er Ferb. I skal gøre, hvad jeg siger. Nej. Nej. Hvorfor ikke? Cause no Føb. No Ferb? No Føb. Så. Ej, havde du sagt det til ham der drengen, jeg plejer at passe sådan ind imellem, ikke? Så havde han bare grædt, fordi han fucking elsker Ferb. Føb. Det var sådan virkelig ikke, han havde vist fået sådan noget sengetøj, ikke? Med Phineas og Ferb, og han råber bare, jeg har fået Ferb! Jeg har fået Føb. Det lyder som sådan en sygdom eller sådan noget. Jeg har fået Føb. Jeg har fået Ferb! Jeg har fået Føb. Mit navn er Ferb. I skal gøre, hvad jeg siger. Oh, nej. Det er sådan, der var faktisk også kul her. Det har jeg slet ikke set. Du har ikke sagt noget. Syge stodder. Hvorfor skal jeg altid være en syg støder? Fordi du er den eneste syge stodder for mig. Igen en kompliment, men fornærmelse. Altså, du er virkelig god til støder. Det. Altså, siden Plagborg er min babe, og Jul er min babe, og alle er min babe, ikke? Så er du altså nødt til at være noget andet. Du kan godt se, at der er ikke nok space. Det kan jeg godt se. Jeg kan godt Det se, hvad du skal mener. jeg være nødt til at meddele til dig. Jeg Ja. også lidt. Det mener jeg i hvert fald ikke. Altså, jeg mener sgu ikke, at jeg skulle sove dig. Er det for sent? Det gør næste sjæl. Kan jeg redde det? Ja. Ja, ja. Hvordan? Det ved jeg ikke, giv mig et hukle. Du må gerne få det. Men det havde jeg næsten fået til noget. Kom. Det kunne bare gå hen til en random menneske gider jeg godt hukle. Seriøst? Ellers slå. Au. Sådan blanding, tror jeg. Gør os an til vinduer! Hallo, jeg har brug for 2 stykker cobblestone. Det er meget vigtigt. Hvor er Aha. du? Hvor er du? Buble? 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 Jeg har brug for kul. Du har brug for cobblestone. Skal vi bytte? Skal vi bytte? Det er det, jeg spørger dig om. Det er det, du skal spørge mig om. Ja. Jeg kommer snart hjem. Dit navn er Føb. Nej, jeg har bubler. Whoop, whoop. Okay, så er jeg hjemme. Honey, I'm home. Skal du have et kul? Værsgo. Jeg holder lige øje med ovnen, fordi jeg mangler noget. Okay, du Can I get some kjærpelstone?
Her, 2 Shabberstone. Du har fået 2 Shabberstone. Jeg ser det lige noget lysbuble. Nej, jeg har ikke noget lys. Ja, slip. Kan du lige indgangen til vores hus? Ja, jeg elsker den måde, der ikke er nogen dør på. Jeg laver den senere. Men det må vel så bare være slut på den her episode, synes jeg. Ja, det er lige hvad det er. Lev med det. Vi ses i næste episode. For sure, Ja. Jeg elsker, hvis I også elsker mig. God grund til at elske andre folk. I elsker mig, jeg elsker dig. Smil til verden, og verden vil smile til dig. Som om.